Ja. Er det dig igen, der bare stiller sig ind? Du skyder, så stiller jeg med dig automatisk. Ja. Det er dejligt med sådan noget aftenhyggetræning. Fordi så er det helt tilpas temperatur her klokken 9 om aftenen. Opdrager de lige på ham. Vil du spille lidt for os igen, Jens? På den der, den vi legede med før. Kom. Hvor er I henne? Kom så. Kom. Åh, det var godt. Det var godt. Og så smutter de igen. Levi, prøv lige at komme herover, så du kan få dem alle sammen med. De følges med dig. Prøv at komme. Du siger det så fint. Åh, du går også lige på mausen. Ja, det var godt. Åh, det var godt. Åh, det var mega, at du trænger til at ligge nu helt. Nå, prøv at se, den sidder lige foran dig. Jeg tror, det er Ella. Kan du ikke lige? Og så sidder han også. Ah, det er godt. De er bare så dygtige. Hvad? Det er lidt mærkelig musik. Nu reagerer de slet ikke mere. I blev vant til trommer også. Ja, så skriver vi det på CV'et. Hvad? Nå, du er simpelthen så fin. Åh, du er så fin. Nå, jamen, I er gode. Hvad så? Skal du om putt tov? Ja, kom, I bare lige herhen. Det larmer mig lige lidt. Ja, gemmer de sig lige herovre. What? Hvad er det? Ja, lige, han kører meget på krosseren. Så kom I lige herop, bare. Det er bare i orden. Det er bare i orden. Dygtige. Ja, så må I lige vente på, at I må komme ind. Ja, det var flot. Nå, hvor er I gode. Sitter du lige der og venter?
Hej, Ella. Ja, det var godt.